Malebrok, han døde i krigen i 1864. Men det var der faktisk også 6.000 andre danske soldater, der gjorde. Krigen den endte med, at Sønderjylland simpelthen blev tysk, og vi skal helt frem til 1920, hvor genforeningen fandt sted, og Sønderjylland atter blev dansk igen. Den her krig, det er faktisk ikke det eneste vilde, som Sønderjyllands historie gemmer på. Så her så kommer der altså lige fem ting, du måske ikke vidste om Sønderjylland. Nu skal vi dævlen gamle snakke om Sønderjylland, og vi skal snakke om Ole Karke, og vi skal snakke om, ja, måske skal vi også have en lille gevisen. Sønderjyderne var vanvittigt fattige, og overalt var der tiggere og fattige gårdarbejdere. Det var faktisk særligt i årene op til genforeningen, at det var rigtig slemt. Der går historie på, at man malede mel på savsmuld og halm, sådan så at det kunne holde sig i længere tid. Og kvinder, de var simpelthen nødt til at foretykke gulerødder, fordi det var det eneste mad, de lige havde, sådan så de kunne fodre deres spædbørn med det. Men efter genforeningen i 1920, så begyndte staten heldigvis endelig at tage sig lidt af den her fattigdom. Fra middelalderen og op til genforeningen blev der talt fem forskellige slags sprog i Sønderjylland. Og det er simpelthen fordi, at Sønderjylland ligger i grænselandet, og det har gennem tiden budt på rigtig mange forskellige overherrer og rigtig mange forskellige slags befolkningsgrupper. Og der blev talt dansk, deutsch, sønderjysk, plattysk, frisisk. Der er noget, der hedder en frisisk hest. Og faktisk så tales alle de her sprog stadig i Sønderjylland i dag. Da første verdenskrig brød ud, var Sønderjylland stadig under tysk herredømme, hvilket betød, at 30.000 mænd skulle aftjene deres værnepligt for Tyskland. Også selvom, at de fleste af de her 30.000 mænd faktisk var dansksindede. Og det svarer jo faktisk lidt til, at en FCK-spiller skal spille en kamp for Brøndby. Eller at Mikkel Hansen skulle spille en landskamp for Spanien. Eller at Elrond Harald skulle sige, at han elskede København. Det giver, altså, jeg tænker, I forstår godt, hvad jeg mener. Ikke mega fedt at sætte sit liv på spidsen for et land, man ikke rigtig føler sig hjemme i. Da Sønderjylland så endelig blev dansk igen, så var det altså lidt svært for dem lige at skulle vende sig til at være danskere igen, fordi de havde jo lige været tyske i over et halvt århundrede. Det var svært for dem inden for kirke, skole, landbrug, men især inden for det danske demokrati, for der var altså sket ting og sager siden 1864. Og da sønderjyderne så skulle til at sætte sig ind i det efter 1920, så fattede de simpelthen ikke en pind af det. Der var nærmest ikke nogen valgdeltagelse dengang. Men det er man dog kommet efter. Sønderjylland kunne faktisk godt have været blevet tysk igen. I 1930'erne var der rigtig mange tysksindede danskere, der tog nazismen til sig. Fordi man hadde fået erzählt, at en Deutschland under Hitlers lederskab kunne føre til, at man wurde das grænsefrage tage det op igen i Berlin, så Sønderjylland wieder deutsch zu machen. Hast du etwas Zeit für mich? Dann singe ich ein Lied für dich von 99 Luftballons. Das sowas von sowas kommt. Men det skete jo så som bekendt i, og Sønderjylland har nu været dansk i 100 år. Hvad sagde du da nu? Ja, ja, den er god nok. Og så er det kun i fremtiden, der må vise, om det blev ved sådan. Jeg håber for det. Det var, den gik helt. Nå, ej, undskyld. Jeg spytter det ud.